Så er vi live transmission fra Beacon Hill Park i Canada, Vancouver Island, British Columbia. Vi har her forklaringen på, hvordan det kan være, at de 4 vigtigste industrier traditionelt set kan være bærplukning. Der har vi tusindvis af bærplanter. Så har vi minearbejde. Det fremstår her ved hjælp af sten. Og så har vi ikke mindst træindustrien. Den har vi her. De ligger her i overflod hele vejen langs kysten. Og sidst men ikke mindst, der har man så sådan noget frugt og halløj. Og ja, det er der så ikke lige noget af her. Men har pænt til gengæld. Så nu får jeg lige grand view. Jeps. Og derhen skal vi hen nu. Det bliver rigtig godt.